Fritz Bauer blev født i 1903, den 16. juli, og han voksede op i en jødisk familie, som boede i Stuttgart. Hans forældre hed Ludwig og Ella, og Ella var født Hirsch, men skiftede navn til Bauer. Ludwig, han var forretningsmand, og han drev en tekstilmølle. Fritz Bauers familie var repræsentativ for en jødisk middelklasse i det tyske kejserrige. Og hans søster, Margaret, beskrev deres barndom som liberal jødisk. Bauer fortæller i 1967 om sin første oplevelse med antisemitisme. Og det oplevede han, da han gik i skole i omkring 1907. Læreren viser klassen et penalhus og spørger dem, hvad der er inde i det her penalhus. Og de fleste elever, de råber, kuglepenne, kuglepenne. Men det gør Fritz Bauer ikke. Han siger, at der er luft i penalhuset. Og det viser sig at være rigtigt. Og som belønning, der giver læreren så Fritz Bauer en kuglepen. Pause fielen ein Teil meiner Schulkameraden über mich her und verprügelten mich. Und in diesem Zusammenhang rief da ein, oder vielleicht waren es mehrere, und deine Eltern oder deine Familie haben Jesus umgebracht. Das hatte ich überhaupt nicht begriffen. Weinend ging ich nach Hause und erzählte es meiner Mutter, die mich zu trösten versuchte. Und damals mit 6 Jahren begann ich unter dem zu leiden, was man eigentlich heute Kollektivschuld nennt. Ich verstand es nicht. Antisemitisme og opgøret med den bliver definerende for Bauers virke. Bauer, han var med til at grundlægge den ret og de love, et nyt og demokratisk Vesttyskland blev bygget på. Den her indsats begyndte, da det lykkedes at retsforfølge personer, der havde begået forbrydelser i nazismens navn. Men der var rigtig mange overvintrede nazister i Vesttyskland, som overhovedet ikke var interesseret i at blive retsforfulgt for deres forbrydelser, og som modarbejdede Bauer. Der var også mange politiske mere eller mindre spejede hensyn til forhenværende nazister i ledende stillinger. Og de skulle ligge i rettens søgelys, fordi de blev set som et bolværk mod kommunismen. Dette koldkrigslandskab måtte Bauer operere i, da han forsøgte at etablere en ny retsorden for det vesttyske samfund.